Ja, i dag skal vi så lave endnu en episode af Realm of the Mad Gods sammen med Danish Gamer igen. Yes. Og jeg har selvfølgelig min seje lille pingvin her. Selvfølgelig har jeg det. Og jeg har lille Flappy Bird med, som jeg kalder Flappy Bird. Ja, hans lille fugl der. Okay, skal vi ind i Kyklopse? Ja, ind i Kyklopse. Ja, jeg spiller ikke på min præst, fordi ham døde jeg desværre med. Ja. Og jeg spiller på min necromancer. Ja. Fordi at jeg vil gerne have min level 20. Ja. Skal vi så, bare... Vi ser jeg snart i level. Hvad, skal vi gå... Jeg mangler 6 XP. Skal vi gå til det syge sted, eller skal vi bare træne? Normalt. Jeg ved ikke, om vi bare skal træne sådan lidt normalt. Altså, vi skal... Hvad? Jeg skipper. Jeg skipper at træne normalt. Okay, så du går bare hardcore? Ja. Okay. Jeg går sgu bare herinde. Oh shit, du kan se også i det syge sted. Ouch. Ouch, that hurt. Og Luke, undead lærer er her. Hvor? Teleport. Teleport, ingen naked guy. Enter! Okay, så enter jeg også. Det giver masser af XP. Ja, men altså, så dør vi også bare sådan, men... Nej, vi gør ikke. Vi lagger kun lidt. Kun lidt? Ja. Kun... Lidt. Det lægger lidt, når jeg filmer, men det finder jeg ikke. Altså, jeg er ikke kommet ind endnu. Den står bare sådan undet lærer. Og jeg er inde. Jeg står bare i baggrunden for XP. Lager baus. Nej, faktisk overhovedet ikke lager bausen, altså. De tanker, der tæller. In use, oh my god. Nå, jamen, YouTube, jeg kommer lige tilbage om et par sekunder. Super. Han kommer lige tilbage. Ja. Okay, jeg var lige ved at dø. Fint nok. Det er lige meget, jeg kan ikke skræmme dem. Lots of items. Give me that potion. Oh! Oh, bare en gang nemst. Oh! Jeg vil bare gerne have XP og potsene. Okay, jeg venter bare på, at de har dræbt dem. Level up. Super. Yes, jeg er tilbage. Super. Altså da jeg gik ind i den der undead lærer, ikke, og så stod det bare sådan. Har loaded. Ja, den stod bare sådan loaded. Ja, fair nok. Så ja, men ja, så kommer jeg bare lige op på dit level. Ja. Oh shit. Shit, this oh my god. Oh my god. Oh my god. Ikke god. Ikke god. Husk det. Aldrig god. Det er good. Oh my god. Oh my god. So crazy. Oh my god. Jeg måske god. Tjekke, det er han sådan... Så ligner jeg sådan en lille tøs. Ligner det, det er du. Jeg vidste bare, du vil sige. Jeg fucking vidste det, bitch. How did you know that? Little hacker. Yes. Og jeg er faktisk level 13. Oh my god, jeg er nået til bossen. Jeg er pro. Jeg føler mig pro. Som en pro fisk. Fordi jeg kan godt lide at danse, men det har ikke noget med sagen at gøre. Du kan stige en lille dansebaby. Min lille dansebaby, ja. Oh! That hurt. Oh my. Jeg kaster en random pot. Eller en poison ting. Ramte jeg. Ja, men den var immun. Jeg har ikke nogen pots. Det er faktisk ret skidt, jeg har ikke nogen HP pots. Jeg er 3. Confused, god dang it. Jeg har for meget XP her nu. Det er helt crazy daisy. Kom. Hvor er du? Sådan oh, snake pit, kom. Skynd dig. Mig? Ja. Jamen, jeg er inde i åndet lærer. Nå, jamen, fuck dig. Ja. Nå, men jeg går ind i snake pit. I want my epic adventure to the snake pit, All of the other people, they say, I'm not the snake pit, Oh my Jesus. Oh my goodness. Skal jeg se om jeg kan lukke nogle items ud af ham her? Nope. Jeg gider ikke lukke nogle items ud af ham.
Han har ikke nogen særlig gode nogen items, jeg kan bruge til noget. Okay, det synes jeg. Teleport. Teleport. Like a bounce. Okay, hvad level er du i, Phil? 13. Sunfire. 13? Ja. Okay, jeg er level 11. Og jeg får bare... Oh my... Altså, jeg får altså pænt meget XP. Snitches! Piss! Sådan 50 per mobs eller sådan noget. Ja, jeg er død. Ja, så seriøst. Ja. Jeg er fucking dårlig. Det er da helt sindssygt, så meget jeg dør. Du dør hele tiden lige nu. Jeg skal bare have min skide necromancer. Hvor svært kan det være? Det er rigtig sjovt at være necromancer. Siger det bare. Hvor lang tid er der gået? Det ved jeg ikke. Hvad? Skal vi stoppe? Skal jo det. Keep on fighting. Okay. Jo. Skal lige lidt endnu. Bare lige lidt. Oh my god, jeg er level 14. Oh my god, jeg blinker rødt. Okay, lad os bare stoppe den her. Ja, jeg går lige til Nexus. Ja. Ja, YouTube, det var vist alt for denne gang. Ja, det var det vist. Hvor ikke, at vores episode bliver så lang. Nej, men det finder jeg ikke. Husk at subscribe til mig, hvis I har lyst. Og Danish Gamer. Yes, ja. Og vi skal nok prøve at uploade dagligt. Ja. B2. Ja, ja. Og jamen, ses. Vi ses. Most fabulous episode ever. Jeg ved ikke, om min er stoppet med at filme. Nå, jamen så skal du måske til at redigere. Ja, ja. Jeg skulle ikke lade mig. Jeg putter sgu noget af mit headset i, fordi jeg kan virkelig lide, at jeg ikke har headset i. Jeg kan godt forstå. Sådan der.